Hej, her i dag vil jeg vise jer nogle nye systemer, vi har fået og købt. Til at starte med, så har vi fået et nyt hussystem. Købhuse og så her, nu tager jeg bare lige øjenretningssystem, hvis man skal kalde det. Så har vi bare lige en storage her. Jeg skal faktisk have en seng. Sådan her, ikke? Så kan du rykke ved den. Se, bum, og dit kamera det følger med. Så kan du højreklikke her. Meget dejligt system. Jeg kan i hvert fald rigtig meget godt selv lide det. Hvor er mit... Jeg vil gerne have min seng derinde. Det er sådan en gæsteseng. Nu skal det heller ikke være Sims, vel? Hvor jeg bygger mit hus mere. Så jeg som ser min video. Så har jeg lige købt den. Bum bum. Går jeg bare lige ud af mit hus her. Escape. Eller også når du går ud, så låser den sig selv. Det er meget smart. Så er der også en garage her. Det er så. Vi kobler sig til OK garage. Fordi det er garage mere. Så har vi fået en gangmenu. Jeg skal lige starte gangmenu. Og så får vi også snart et casino-spillet. Jeg har glemt at show mappen, så det starter ikke sig selv. Jeg ser, hvis vi skal gang. Nu skal jeg så have min bande for at adgang, så der kommer ind. Du kan se, her er min bande. Du kan se, så vi går logs. Så kan vi se alle dem, der er på solgt. Hold da kæft, der var det på salg. Du kan købe køretøj med de penge der. Og på det her ting, gå i krig med en bande, du kan se. Eller hvor jeg forstår. Zoner, så kan du se de zoner, vi har overtaget. Så kan du overtage zoner med krig. Og overtage dem med narkosalg. Så kan du lave roller ligesom på Discord-server. Og meget mere. Bandehuse, hvidvask. OBG, stay your ass on the sideline, square. Og meget så er der også vendes og videre. Der kan man også stille logoer. Man kan også selv lave zoner. Og så er der også et meget fedt stoffelsystem herinde til det. Men det er jo det for i dag. I må hygge jer, dem der ser med.